Jeg ejer af Fastrup Maskinstation, som ligger nord for Viborg, nordøst for Viborg. Cirka 40% af vores omsætning er inden for grovfoderproduktion. Vi lægger hovedsageligt græs, men også af korn og ærter. Altså, vi står ud for nogle udfordringer med, at når vejret det er godt, så skal der virkelig ske noget i en fart. Der skal vi have en driftssikker maskine. Dertil har vi så fået sådan en ny kuhl skårlæggersæt i år. Vi har slået ca. 1.500 hektar med maskinen indtil videre, og den har kørt upåklageligt fra dag 1 af. Maskinen er nem at skifte knive på, og den daglige vedligeholdelse med smøring er nem, og den store smørinterval på kraftoverføringsaksel er positiv. Brugervenligheden er rigtig dejlig. Den er nem at sætte nye folk ind og køre med. Kremperen er nem at justere, og flowet med græs det kommer hurtigt igennem maskinen. Og det betyder, at græsset kommer væk, og vi får noget mindre effektbehov. Den variable arbejdsbredde, den bruger vi rigtig meget, i det vi kører i faste kørespor, hvor vi kan variere den fra de der 9 til 10 meter. Og samtidig med, når vi kører og drejer rundt i svingene, hvor vi kan trække den pænt ind i maskinen, så vi undgår striber. Efter endt arbejde, så trykker jeg bare på knappen inde i kabinen og klapper den sammen til transportstilling, uden at skulle ud og gøre noget. Vi har været rigtig glade for maskinen. Vi synes, den laver et godt stykke arbejde.